Og det var så gymnasiet? Ja, det er mærkeligt. Det er slut. Men så er der så meget andet, der kan begynde. Ja. Tror du, vi er klar til den store verden derude? Jeg tror mere, det er verden, der skal være klar på os. Det bliver en fest, især når vi skal ud i aften og fejre dit 11-tal og fremtiden. Hvor skal vi hen? Det er fuldstændig lige meget. Vi skal bare ud med et byråd!